Velkommen til koncert på Skellerup Kirke med vores kirkekor. Vi vil gerne give eksempler på, hvad de går og roder med, når de øver sig sammen med Christine. Fordi de er på soloundervisning. Og derfor så skal vi synge solistisk her. Nogle af sangene, der synger koret lidt med i baggrunden, og andre sange, de er helt solistiske. Men alt sammen er mere eller mindre med sandbladerne som backing. Vi har glædet os til at gøre det her. Vi har haft travlt, men det bliver rigtig godt. Jeg har lagt nogle fælles sange ind, og den første, den her, der er nok ikke en af jer, der kender, men det kan I komme til. Ja, den tager vi. Den hedder Aften Himmel Sejler Ind, og den er skrevet teksten er skrevet af en salmedigter, som er meget opmærksom. Han hedder Simon Krogskjær. Han skriver nogle lidt finurlige tekster og laver sine egne ord ind imellem. Den her er ikke så forfærdelig finurlig, men den er meget sød. Og den har jeg lært ord og synge flere stemme. Og så skal I bare synge med. Og jeg vil gerne have, at I står op, når I synger med. Så vi gør det, at nu er der ikke ret mange vers på den her sang, men vi synger den så to gange, ikke? Fordi så, man skal synge fem vers, for at sætte den her vers. Så vi spiller lige vers først, og så synger vi bare alle sammen, så kan vi komme op og stå. Thank you.
Oh.
change your hair for me. Not if you care for me. Stay, little Valentine, stay. Each day is Valentine's Day. Ja, jeg vil bare lige sige, at I skal selvfølgelig synge med alt det, I kan. Koret synger, som de nu gør. I skal bare synge med det. Men der imellem versene, der er der sådan en lille uge-ting, som koret tager. Imellem versene. Også til at starte. Oh.
det er Harald, som skal synge og spille den sæt. Da jeg gik ud over Langebro, ind til i Møntemogen, der så der en, der stod og græd. Hvis du tør, så kom med mig. Jeg gik forbi dæmonernes port, ud for Kofods skole, der stod en flok og drak sig ihjel. Hvis du tør, så kom med mig. Jeg mødte en, der gik rundt med bunker. Hun var et Jehovas vidne. Hun råbte, jorden går under i dag. Så kom med mig. Jeg så en kvinde, der løb efter sin mand.
Men hvem siger, at man ikke også kan sige job, hvis man er med? Det kan man godt. Og det er et fantastisk sang, at vi gør det. Søg for jer. Thank you.
Thank you.
mærke, at den er den. Og det er den i hvert fald. Så skal vi slutte med en fælles sang. Du som har 10 millioner stjerner, den tror jeg, at mange af jer kender. Tak for, at I kom. Det var rigtig dejligt, at I kom så mange. Så dejligt, faktisk. Og så vil jeg selvfølgelig sige tak til salmeridderne, som har... Yeah. I har gjort et rigtig stort stykke arbejde i koret, så... Så går vi ind på, så det gør vi.